Formålet med dette laboratoriearbejde er at fremstille et enzym, som kan overbevise ledelsen om, at Elisa og jeg er de rette personer til at opstarte en produktion af et vaskemiddel. Først starter vi med at gå hen på computeren for at skabe vores gen. Dette gøres ved at trække de forskellige elementer over på denne side. Vi starter med en promoter. Derefter indsætter vi et ribosom, som kan binde cellerne sammen. Derefter har vi startkoderen, vores enzym, altså en lipase, det vil sige et fedtnedbrydende enzym, og derefter til slut et stopkoderen. Ja, og så tager man startkoderen igen, og så tager man antibiotikaresistens B, og det gør man for, at at enzymet kan blive resistent over for antibiotikum B. Ja, lige præcis. Og så stopkoderen, og så tager man den her til sidst. Hvis det ikke var resistent over for antibiotikum B, ville det gå i stykker lige så snart dette blev tilsat. Ja. Det er vigtigt, at man tilsætter genet antibiotikum B, da man senere i processen tilsætter det igen for at få slået de celler ihjel, der ikke har opnået en gensplejsning. Ja, hvis man ikke tilsætter det der resistensgen, så dør de bare alle sammen. Ja, og nu vil vi gå videre til vores produktion. Ja. Først går vi ind i skabet og finder et tomt reagensglas og et reagensglas med gærceller. Og så går vi tilbage til stinkskabet, så vi kan blande det. Og det gør vi ved, at vi tager en pipette. Og når man bruger pipetten, er det vigtigt, at man ofte skifter spidserne, sådan så det er rent. Ja, så man ikke blander stofferne. Ja, sådan. I de oprindelige reagensglas. Og så tager man en ny spids og tager noget op af det, man har blandet. Derefter går vi over til elektroporatoren, hvor vi ved at indsætte vores celler, altså vores masse, kan tilføre elektricitet, som kan ændre cellens overflade, altså dens potential. Og det gør så, ved at man tilsætter elektricitet, åbner man cellens cellemembran, så genen kan komme ind, og det er altså her, hvor gensplejsningen sker, altså hvor de to stoffer man blandes. gør det for, at den der gensplejsning kan foregå. Ikke? Jo. Godt. Og det ser således ud. Her tilføres der elektricitet, og cellerne åbner, og der løber genet ind i. Derefter laves der en kopiering af DNA. Ja, fordi det er sådan, at cellen fungerer som sådan en enzymfabrik. Og her ser vi det lyserøde og gule, som er det indsatte gen. Tror jeg nok. Jo, og her ser vi nogle ribosomer, som så danner det færdige enzym. Det ligner lidt noget ørevoks eller snotklat, men til sidst er det så blevet til et enzym. Ja, det er den der stopkoderen. Den der røde en, der lige var. Yes, og voila, her er det færdige enzym. Ja. Så skal man lige huske at have det med igen. Eller ikke det færdige enzym, den færdige gensplejsede mikroorganisme. Ja, det var det, jeg lige sagde. Så skal vi over og hente en petriskål. Det finder vi i bunden af skabet. Og så skal vi have noget antibiotikum B. Og det er jo derfor, vi lige har tilsættet det der resistenshalløj. Inden, da vi var inde og designe vores gen. Sletter vi lige dem her. Ja, for det er vigtigt at rydde op undervejs. Ja. Og så pipetten, den skulle meget gerne indeholde det, vi lige har haft over i den der elektroporatoren. Ja. Og sådan.
Nu skal denne petriskål så inkuberes. Ja. Det gøres ved at sætte ind i en varmeovn, som tilpasser sig den rigtige temperatur og den rigtige luftfugtighed. Ja, altså her der tilsætter man bare, altså, der sørger man for, at Det er for, at cellerne kan gro ved den rette temperatur og luftfugtighed. ja, og dem som så ikke er blevet til noget, de dør bare her. Ja. Sådan. Skal jeg lige huske, hvad vi så skal. Så skal vi overhente noget vækstmedie og antibiotikum og et rent reagensglas. Og grunden til, at man henter noget nyt vækstmedie, det er for, at gærcellerne har noget at leve af. Ellers så vil de dø, ligesom vi ville dø, hvis der ikke var mad til stede. Ja. Yes. Ja, og som I ser, så tilføres der både antibiotikum B og noget vækstmedie over til det tomme reagensglas, som nu er blevet fuld. Og så skal vi have noget af vores af vores egen masse over i os. Yes. Og det her, det skal så lige inkuberes igen. Altså vil det sige, at efter at gærcellerne har fået noget vækstmedie, altså noget mad, så skal de have lov til at gro igen. Ja. Og så skal man finde en kanyle, og så tager man så en prøve af det, man har nede i reagensglasset, og putter det over i et eller andet. Fermentoren. Ja. Ja. Og så starter man det selvfølgelig bare. Der skal man lige tjekke, at temperaturen er sådan på den rigtige. Ja. Og det er selvfølgelig pase, vi producerer. Og hvis man klikker ned i højre hjørne, og hvis man klikker ned i højre hjørne, kan man overføre de her data til et Excel-ark, hvilket kan være ret smart, hvis man skal bruge det. Hvilket vi ikke skal. Så smider vi lige dem her ud, fordi nu skal vi nemlig have fordelt vores prøve i 5 reagensglas. Og det gør vi for at vise, at man skal lave forskellige koncentrationer af de her, eller det her. Upsi. Og vi er klar igen. Og det gør man for at opnå forskellige koncentrationer, så man kan se, ved hvilken koncentration kan stoffet nu at vaske et tøj rent. Ja, altså, så man kan bruge så lidt som muligt. Ja. Hvis man bruger for meget, så bliver det for dyrt at fremstille og sådan noget. Så det prøver vi lige at se. Det er sgu da ikke noget nyt. Ja, så skal vi lige hen et reagensglas mere. Ja, så smider vi bare lige den her ud, fordi yes. Ja, og så er vi sådan set færdige, så skal vi bare lige have det afprøvet inde i vaskerummet. Så gør vi bare lige sådan her. Se, det er så den koncentration, vi starter med. Og ja. Sådan. Så. Og så kan man så se, altså trøjen skulle have været ren her, men det er den ikke rigtigt. Men det er så deres problem.